Jeg vil vise, hvordan man differentierer en sammensat funktion. Det kan vi skrive op som her, som f gx mærke. Det gør man så ved, at man starter med at differentiere den ydre funktion. Så vi får f mærke, og så sætter man så den indre funktion gf ind på x plads, men det skal ikke differentieres. Så får du så gx, og så ganger man så med den indre funktion gf differentieret. Nej, sorry, gx. Og det er sådan, man integrerer en sammensat funktion. Det er et eksempel på. Så lad os tage funktionen 3x i n. Så det jeg starter med, det er at identificere den indre funktion. Her, der er det så 3x. Så identificerer jeg den ydre funktion. Det må så være x i n. Det jeg så gør nu differentierer jeg dem begge to. Så hvis jeg differentierer 3x, så får jeg bare 3. Og når jeg differentierer x i anden, får jeg så 2x. Så kan jeg så bruge den formel, vi lige har talt om, og sætte det ind. Så jeg ved jo, der skal være den indre funktion differentieret. Det skal ganges med den sammensatte funktion. Så derfor skal jeg skrive så gange 3. Og så har vi så fx, som så vores ydre funktion. Det må så være 2x. Og så skal jeg ligesom sætte gx ind på x plads. Så derfor så kan vi viske x ud. Og sætte gange 3x ind. Så differentieret, så hedder det så 3x i anden differentieret er jo så 3x gange 3. Andet eksempel. Så lad os sige, at vi tager funktionen e 5x minus 2. Så jeg starter med at finde den indre og den ydre funktion. Den ydre funktion, den er jo e i x'ene, og den indre funktion er 5x minus 2. Nu differentierer jeg så. Så e i x'ene differentieret er jo bare e i x'ene. 5x minus 2 differentieret, det giver bare 5. Og nu kan jeg så sætte dem ind i formlen. Så jeg skal have f-mærke, den ydre funktion differentieret først. Det er jo så e. Så skal jeg så have den indre funktion gx, som ikke er differentieret. Det skal så ind på x plads. Så derfor så skal jeg så indsætte 5x minus 2. Og så skal den så ganges med den indre funktion differentieret, som jo så er 5. Og der har vi den. Jeg vil gerne bevise, at fx er stamfunktionen til lille f gx gange g mærke x dx. Til det starter jeg med at tage funktionen for, hvordan man differentierer en sammensat funktion. Den kan opskrives ved f, den er så g x mærke lige med f mærke gx, sådan, gange g mærke x. Det er sådan, man bruger den. Det jeg så kan gøre nu, det er, at jeg kan tage et bestemt
integrale af den her. Det der så sker her på venstre side, det er jo så, at det bestemte integrale, det går ud med vores mærke, da det er de to omvendte til hinanden. Så derfor så får jeg f gx her gange der. Det skal være et gangetegn. Nej, sorry, det er mig, der jammer. Det var sådan. Og så får vi så integralet. Og så får vi så det samme, som der så står heroppe. F gange g med x dx. Og nu kan man jo så se, at vi har f her og f-mærke her. Så derfor så ved vi så, at det her, det jo er stamfunktionen til den her. Så derfor kan det omskrives heroppe til f-mærke og til, ikke til f-mærke, men til store f. Og det her kan vi så skrive til lille f. Med vores funktion her, som vi har som 5x minus 1 i 5. Så vi får den indre funktion, som er 5x minus 1, og den ydre funktion, som er 5x. Nu har vi fundet u, og nu bestemmer vi så det u dx, som jo er u-mærke. Og u-mærke, det er så 5. Nu kan vi så sætte det u dx ind i stedet for u-mærke. Så det u dx er lige med 5, hvor vi så isolerer fra dx. Og først så har vi så du er lige med 5 dx, fordi vi jo ganger med dx, og nu kan vi så dividere med 5 for at få 5-tallet væk. Så har vi så 1 over 5. du er lige med dx. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi så kan indsætte det her i vores funktion her. Så vi fandt jo u her, fordi vi substituerede den indre funktion med u. Så har vi så u i femte. Og så, når man jo tager integraler af den her, så har vi så dx her. Derfor, og vi har jo fundet dx, så derfor så kan vi udskifte 1 over 5 du med dx heroppe. Så lad os her. Gange 1 over 5 du. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi lige kan bytte om på de her to placeringer, fordi det gør det lidt nemmere. Så vi så har 1 over 5, og så har vi så integralet af u i 5. Du. Det vi så gør nu, det er, at vi så integrerer. Så vi har stadigvæk 1 over 5 her. Ja, 1 over 5. Og så u i 5 integreret. Det bliver så 1 over 6. U i 6. Skal så gange her. Nu kan vi så gange de her to sammen, så der så står 1 over 30 gange u i 6. Og så skal vi huske at plus med k. Og nu har vi jo u stående her. Og vi ved, hvad u er her. Så derfor så kan vi så indsætte u. Så vi får 1 tredjedel gange 5x minus 1 i 6
plus k. Og det er så sådan, man integrerer ved substitution.